Hey alle sammen. Christian og Holger! her i vores første video i Team X. Og det var fordi, at vi ikke kunne finde ud af at sætte bandicam. Eller vi kunne godt, vi havde bare ikke tid. Ja, Eller det var måske fordi, jeg ikke kunne finde ud af det start. så kom jeg bare og hjælp ham. Jeg forsøger at skrive det, som jeg ikke skrev lige før, hvor jeg startede ude i vandet. Hvad fanden er det, du skriver der? Jeg siger, det er bare nogle tal. Det er det sted, man skal starte. Ja. Det var fint nok. Her starter kisten. And get that chest. Got yo. Sådan der. Nu startede vi der mindst med en hagge. Ja. Nå, her han er en grønne. Der er der altid. Eller et hul ned i jorden i hvert fald. Fuck. Det er cool. Øj. Jeg har fundet vores mine, Joachim. Og jeg kan ikke lide den her texturpack. Jeg har tisse. Ja, det er godt. Og jeg tager ballonen med. Mhm. Der kommer der. Det var bjerner. Ja, så. Op. Ja. Nu kommer der musik i baggrunden, det kan jeg nok høre. Men ja, jeg skruer ned for det igen. Nå, det er bedre. Godt, så laver vi lige en ovn. Og nu kommer han. Jeg ved ikke, om I kan høre ham synge. Hun er jo lidt for blond, men forstår ikke min jargon. Nå, vi skal have noget med jern. Vi skal bo herinde. Det er det, der. Ja, en payphone. Eller ret, hvad fanden er det? Ja, her er jern. Og ikke den taxi. Det var det dejligt. Den sidder lige i solgangen. Jeg lægger også Birks server ud på Birksøver. skråstreg vores server. Mange tak. Ude på ude i description eller hvad det hedder. Så har jeg lige fundet sådan en smuk bil. Svamp. Så lige der ved at dreje, så kørte jeg galt. Okay. Jeg kørte 1 centimeter med den, så kørte jeg galt. Og så da jeg skulle bakke. Hold kæft, jeg Wow, jeg kan ikke lide den stol, Joachim. Så kørte jeg galt med et tog. Og en cykel. Den cykel må jeg have. Cykler, de er awesome. Guitar er det. Ja. Jeg må eje den cykel til, der var. Og så cyklede jeg væk. Jeg cyklede til et maraton. Vi er snart level 1 nu, Joachim. Ja. Nu er vi level 1. Nu har jeg 3 ting inde i min garage. Mm. Krødder. Men Joachim, hvis du stiller dem ind i din garage, så forsvinder de igen. Det har jeg prøvet før.
Jo, det gør. Jo. Jo, det gør. Jo, det gør. Jo. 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 Spurgt før, har du guitar eller hvad? Nej. Hvad så? Hen hos dig. Men det skulle bare blive Lol. ikke hjemme altid. Prøv at se, jeg stejler. Prøv at se, jeg stejler. Så hvorfor er der bare ingen biler, der kan finde ud af at køre væk? Hvor der er en bremsestation. Hende der dame, hun væltede bare. Nu er det snart dig, Joachim. Nej, nu er det snart dig. Holger, mener jeg. Ja, det er rigtigt. Han hedder Joachim. Vi kalder ham bare for Holger. Hvor meget kul er han egentlig lige? Jeg gider snart ikke koge mere kul. Nu dør jeg kraftet med et brandvæsen. Det kan jeg sgu da ikke lade sig. What the fuck? Jeg har snart hugget alt kullet. Okay, jeg må ikke slå mig ham der. Der mangler bare et brandvæsen, og så slår han mig lige. Ja, så nu har jeg ikke mere kul herinde. Håber jeg. Ja, så prøver jeg lige det der. Og noget mere kul. Høj. What the fuck? Jeg har ikke engang lagt mærke til, at der er sesam for her. Sesam. Hvad sker der for chestplaten? What the fuck? Det er også bare en firkant. Jeg kan ikke lide alting bare firkanter på den her tekstofag. Hvor meget jern har du? Jeg tror, jeg har nok til at lave et helt sæt. Det første, han gør, simpelthen, det er at gå ud og stille sig på bøtten. Fuck, det var politiet. Vi ses. Løb, dit fede svin. Hey, taxi. Bukse er også bare en firkant. Lol, jeg sidder bare om bag i en taxi. Taxa. Jeg ved egentlig ikke engang selv, hvad det hedder. Han rigtig kom, jeg sidder bare om bag i. Tosik! Jeg sidder bare om bag i, der er ingen chauffør. What the fuck? Du er nok bange for ham. Så er jeg bag igen. Æbler. Baby. What the fuck, støvlerne? Skoene, de ser mega underlige ud. Det er min års tekstpage, det der. Jeg gik lige Boxcraft. Det kan jeg godt. Det kan jeg ikke. Ej, det var lige nok. Nej, det har du sgu ikke engang. Der skulle lave 4. Det er ikke, du mangler et stykke jern. Jeg gider ikke til at finde et stykke jern mere. Du mangler et eneste stykke jern. Jeg kommer og går jern. Der. Gør det. Hvordan skal jeg komme op igen? Vi har jo flyhack. Det er sgu rigtigt. Men det er bare, at du skal spille bagefter mig, så. Åh nej. Kan du nå det? Nej, det kan jeg ikke. Ja. Fly. Flyve. Vi bruger overhovedet ikke noget hæk. Sådan der. Der skete overhovedet ikke noget. Nå, kan jeg nå det? Kan du lige nå brændet? Kan jeg nå det? Kan du. 10 sekunder igen. For sæt. Yeah, we did it! Ses YouTube! Ses næste video.